til at ligge forskellige steder. Han er omkring 22 og så igen i september Kære venner, der er blevet sagt et par gange i dag allerede, men det kan være, at det ikke er gået helt op for jer endnu, så jeg vil tillade mig at gentage budskabet. Vi er blevet snydt, sådan rigtig godt og grundigt snydt. På sådan et niveau, hvor man kun kan sige skam jer. Først skulle vi stemme om EU's forfatning. Det var jo en stor ny ting, og det skulle være hele befolkningens EU-grundlov. Så faldt den med et brag, og hurra for det. Og så skulle vi ikke stemme. Og det er selvfølgelig okay. Selvfølgelig skal vi ikke stemme om noget, som allerede er helt dødt. Men nu er den så kommet tilbage med et nyt navn, ny forklædning, men fuldstændig samme indhold. Og nu bliver den så bare gennemført, den her gang uden at vi bliver spurgt om den. Så kan man simpelthen ikke snyde befolkningen mere. Det skulle da lige være ved at sige, nå ja, men I vil jo så gerne have en afstemning. Så det er så okay, så lad os holde en afstemning, men om noget andet. Så nu får vi sandsynligvis lov til at stemme om noget, som vi, eller det vil sige, jeg er for ung til det, I andre allerede har stemt om en gang, eller flere gange, nemlig EU-forbeholdene. Det aller værste er næsten, at vores statsminister i den grad nægter at melde rent bord. Vi ved jo godt alle sammen, at han har tænkt sig, at vi skal stemme om det i efteråret. Men alligevel nægter han at sige noget konkret om det. Ja, man bliver fristet til at tro, at det er fordi han er bange for, at nej-siden bliver forstærket, og at det er bedre, at det kommer som et overraskelsesangreb. Med tanke på hans demokratiske sind, når det gælder folkeafstemninger, vil det måske heller ikke rigtig undre, hvis han er mindre optaget af at få en færdig debat, og mere optaget af at afskaffe forbeholdene. Nå ja, men altså, okay, spørgsmålet er naturligvis også, om den nye traktat virkelig er så slem, og det kommer selvfølgelig helt an på, hvad man mener med slem. Hvis man for eksempel ønsker, at EU skal være en superstat med eget militær oprustning, en præsident, en udenrigsminister, og uden at de nationale parlamenter skal have noget at skulle have sagt, jamen så er det jo faktisk et ganske glimrende dokument. Helt perfekt. Problemet er jo bare netop, at vi ikke ønsker, at EU skal have mere magt, og vi rent faktisk ønsker, at vi har indflydelse, og at vi godt kan se, at vi ikke får mere indflydelse ved hjælp af den her traktat. Faktisk færdigmod. I går på Politikens hjemmeside kunne man så læse, at Christel Schaldemose fra Socialdemokratiet, hun har i gang sat en underskriftsindsamling, fordi at der er så få kvinder i EU's top. Det næste års tid skal der besættes 4 EU-topposter, hvis ellers Lissabon-traktaten bliver vedtaget. Det drejer sig om en præsident, en udenrigsminister, kommissionsformand og formand for parlamentet. Og indtil videre har det kun været mænd, der har været nævnt som kandidater. Og det er naturligvis et stort problem, at EU i den grad er styret af mænd. Til gengæld må jeg indrømme, at jeg finder Schaldemoses initiativ lidt sødt måske. Hun henviser til, at der i den her nye traktat står, at hvis du kan samle 1 million underskrifter fra et passende antal forskellige EU-lande, så har du ret til, at kommissionen skal tage det op til overvejelse. Til overvejelse. Hvor lang tid tror I lige, at kommissionen vil overveje forslag, som den ikke kan lide? 1 sekund, 2 sekunder, og så er jeg sikker på, at de kommer til at have en stor container ude foran ved vinduet, hvor de kan gøre sådan her med alle de forslag, de ikke kan lide. Men de ligestillingsmæssige problemer i EU, det bliver altså ikke løst ved at bede kommissionen om at tænke over det. De ligestillingsmæssige problemer bliver tværtimod større på grund af EU. Det er en velkendt sag, at det rammer kvinderne og de fattigste hårdest, når velfærden bliver ramt. Desværre er det sådan, at vi hele tiden ser eksempler på, at EU forsøger at undergrave vores velfærdssystem. For det første ved en evig fokusering på, at fri og uhæmmet konkurrence er det vigtigste for EU, hvilket betyder, at man ikke må stille krav til virksomheder, der kommer til landet for at sælge produkter eller varer. Men det betyder også, at EU's plan for blandt andet det frie sygehusvalg er på vej. Det betyder, at alle borgere i EU frit skal kunne vælge sygehus i hele EU. Tanken i sig selv lyder måske ikke så skræmmende, fordi så kan vi selvfølgelig optimere behandlingen, men i virkeligheden er den totalt forfærdelig. Det vil have en kolossal belastning for vores gratis system, fordi pengene naturligvis skal følge borgeren, og vi kan ikke sætte nogen begrænsninger. Det betyder, at de rige kan tage pengene med sig ud i det land, der kan helbrede dem allerbedst, mens de fattige bliver efterladt tilbage og kan se, at sygehuskassen bliver tømt. Det vil være umuligt at lave seriøs planlægning, og det vil fremkalde endnu mere privat forsikring, hvilket igen vil undergrave det offentlige system endnu mere.
Det vil med andre ord sige, at EU er en direkte trussel mod det sundhedssystem, vi har i dag. Endvidere har EU riven ude efter vores arbejdsmarkedsmodel, hvor EF-domstolen de seneste måneder har afsagt dom efter dom. Pernille var også kort inde på det, men nævnte dem ikke synderligt. For det første så har vi set en sag, der hedder Vaxholm-sagen, hvor det var en svensk fagforening, der blokerede et renoveringsprojekt, fordi at der arbejdede lettere, som arbejdede langt under den normale svenske løn. Inden de lavede blokade, forsøgte de selvfølgelig at lave en overenskomst med firmaet, men firmaet var hamrende ligeglade. Firmaet endte med at trække sig ud af projektet og gå konkurs, og lagde så sag an mod fagforeningen. De synes ikke, det var i orden, at der var blevet blokade mod dem. Fagforeningen fik ret til at lave blokade af den svenske arbejdsret, men sagen blev sendt videre til EF-domstolen. Og den 18. december sidste år, der kom dommen. Den var klar. Blokaden var ulovlig. Værtslandet, det vil sige Sverige, kan ikke stille krav ud over nogle helt få til firmaer, der kommer for at arbejde. Det vil sige forhold som ferie, pension, penge til uddannelse, løn ud over mindstelønnen, kan man ikke på nogen måde stille krav til. Det er jo et voldsomt krav på strejke- og blokaderetten, når EU på den måde går ind og dømmer mod en blokade, og dømmer en blokade ugyldig. Jeg er faktisk fristet til at bruge betegnelsen. Det er jo helt vildt. Der er jo to klare problemer her. For det første, at EU underkender blokaderetten. For det andet, at EU overhovedet blander sig i det. Der var utallige løfter, der har været utallige løfter om, at EU skulle blande sig uden om arbejdsmarkedssystemet. Det skulle vi nok få lov til selv at bestemme. Men det er helt tydeligt væk nu. Et andet helt aktuelt tilfælde, som er kommet herind for de sidste par måneder, er Rüfferdommen. Og den går ganske kort ud på en delstat i Tyskland, som havde en lov om, at entreprenører, der leverede noget for delstaten, de skulle overholde gældende overenskomster i området. Det lyder umiddelbart meget oplagt og meget fair. Men den her lov, den er blevet underkendt af EF-domstolen, fordi det bryder med den fri konkurrence. Prøv lige at tænke over det. Princippet om fri konkurrence er det allermest grundlæggende i hele EU-systemet. Og det siger, at man ikke kan få lov til at lave en lov, der siger, at virksomheder, der tilbyder noget til delstater, at de skal overholde overenskomsten. Der er noget uenighed om konsekvenserne af dommen for Danmark, men vi kommer ikke udenom, at det er et meget klart signal fra EU's side. Overenskomster, strejker osv. er truet af de helt grundlæggende principper i EU. I forbindelse med godkendelsen af Lissabon-traktaten i EU-parlamentet stillede Søren Søndergaard, som er medlem af parlamentet for Folkebevægelsen mod EU, han stillede et forslag om, at retten til kollektiv kampskridt fortsat skulle være medlemsstaternes kompetence. Det vil sige noget, som EU blandede sig udenom. Det her forslag, det faldt med et brag. Det mest interessante er egentlig, at det Venstre, Konservativ, det Radikale Venstre og SF stemte imod det her forslag. Det vil sige, de politikere, som har så travlt med at sige, at konfliktret det er noget, som det er nationalt anliggende, de vil ikke engang stemme for et simpelt forslag, der går ud på at understrege, at det stadigvæk er et nationalt anliggende. Man må undres, hvad er det egentlig, at politikerne gerne vil. Ellers har det egentlig været en ganske lang og interessant proces, den her godkendelse af Lissabon-traktaten. Blandt andet fandt EU-hovederne på, at det var nok bedst, hvis vi alle sammen nu være med at diskutere problemer med Lissabon-traktaten, før at den var blevet godkendt. Så der blev sendt et brev ud til parlamentet og underudvalget under parlamentet, hvor der stod, om man ikke lige kunne vente med diskussionerne til, efter Irland havde stemt. Ja, jeg kan næsten ikke sige det bedre end parlamentets formand selv, og jeg citerer, det vil være upassende at behandle politisk følsomme aspekter, så længe vigtige diskussioner om ratificering af denne traktat stadig er gang i medlemslandene. Med andre ord, luk røven. Fordi så åbent et system har vi nemlig i EU, at for at få befolkningerne til at stemme rigtigt, så vil man gerne gemme alle problemer. Hvad der egentlig er mest bestemmende, det er, at det blev ikke engang en stor diskussion. Det er jo ikke fordi politikerne har stået på stribe og brokket sig over det. Prøv at forestille jer situationen i Danmark. Anders Fogh sender et brev ud til Folketinget. Hey venner, den her sag, den er sgu lidt omtålig. Jeg ved ikke lige, hvad den danske befolkning vil sige til det. Så hvis I nu venter med at brokke jer, indtil efter den er blevet godkendt, så vil det være skide godt. Prøv at forestille jer, at Villy Søvndal, Frank Aaen, det er stort set alle politikere i Folketinget. Tror I, de vil stå på stribe hernede for at brokke jer, eller tror I bare, de vil ligge sig ned og sige, nå, det går nok alt sammen? Selvfølgelig vil de brokke sig, fordi selvfølgelig er det hamrende udemokratisk at sige, vi skal ikke snakke om det her til før efter befolkningen har stemt. Så kære venner, kampen mod EU bliver rigtig, rigtig vigtig i år. Måske bliver det den vigtigste, der har været længe.
Værdifulde ting er under voldsom pres. Men jeg tror på, at vi sammen kan gøre det, der kræver, at vi løfter i fællesskab. Rigtig glædelig grundlovsdag og rigtig god kamp.